Ting vi skal bruge til forsøget. Vi skal bruge svovlsyre, eddikesyre, 2 reagensglas, 2 magnesiumstykker, sikkerhedsbriller, pipette, tændstikker og en træpind. Vi starter med at tage eddikesyren. Vi bruger pipetten med at tage noget af syren op og putter den ned i højre reagensglas. Derefter tager vi svovlsyre, hvor vi samtidig også bruger pipetten til at tage den ned i venstre reagensglas. Vi skal bruge 2 magnesiumstykker ind i hver reagensglas. Vi kommer et stykke magnesium ned i hver reagensglas. Syren vil begynde at ætse magnesiumstykket, og det vil lige så stille begynde at boble. I venstre side har vi svovlsyre, og i højre side har vi eddikesyre. Med dette forsøg kan vi konkludere, at når vi kommer et stykke magnesium ned i en syre, vil den begynde at ætse, og det vil lige så stille begynde at boble op fra den. Formålet ved dette forsøg er at vise, at der er hydrogen i en syre. Vi skal bruge svovlsyre og eddikesyre. Tæl cirka til 10 sekunder og sæt en tændstik over glasset. Der skal gå cirka 1 minut med eddikesyre og sæt en glødende træpind ned i glasset. Vi laver dette her forsøg for at bevise, at der er hydrogen i syre. I venstre side tager vi en træpind med ild i over svovlsyre. I højre side tager vi eddikesyre med en glødende træpind.